I hjertet af Vejle med postnummeret 7100 er en ny stemme opstået på den danske hiphop-scene. Denne stemme tilhører Kundo, en rapper, der har med sin autentiske stil og ærlige tekster fanget opmærksomheden hos mange. Nikolaj Kundo Hansen, bedre kendt som Kundo, er opvokset i Vejle med sin mor og lillebror. I februar 2023 debuterede han med singlen 7100, der hylder hans hjemby og dem han er vokset op sammen med. Musikvideoen, der er skudt i sort og hvid, skildrer gadedrengelivet i Vejle og giver et ærligt indblik i hans rødder. Sangen blev hurtigt tilføjet til P3's rotation og markerede starten på hans musikkarriere. Efter debuten fulgte Kundo op med flere singler, herunder North Face featuring Lamin. Disse numre viser hans alsidighed som kunstner og hans evne til at samarbejde med andre prominente navne på scenen. I sommeren 2023 udgav Kundo sin debut EP Bare en drøm. EP'en blev rost for sin innovative tilgang og eftertænksomme tekster, hvilket cementerede Kundos position som en af de mest lovende nye stemmer i dansk hiphop. Kundos musik er præget af en fusion af traditionelle rap beats og melodiske poppede elementer. Hans tekster er ærlige og reflekterer ofte over personlige oplevelser og sociale emner, hvilket giver lytterne en dybtgående indblik i hans liv og tanker. Kundos energiske live-optrædener har hurtigt gjort ham til en af de mest eftertragtede kunstnere på de danske scener. Han er blevet booket til prominente festivaler som Roskilde Festival, hvilket vidner om hans stigende popularitet og talent. Med en stærk start på sin karriere ser fremtiden lys ud for Kundo. Hans autentiske tilgang og dedikation til sit håndværk lover godt for kommende projekter og udgivelser.